Aarhus Rundt. DGI-huset i Aarhus havde her den anden dag åbent hus, hvor man blandt andet kunne prøve elektronisk skydning. TV3 Østjylland talte med Berit Poulsen og Jens Hvid, som fortalte om det nye udstyr til skydning. Jeg er hernede i DGI-huset her i dag for at informere lidt om skydning. Skydning er en rigtig god sport for alle aldersgrupper. Blandt andet så har man jo lavet undersøgelser på, der viser, at skydning det øger koncentrationsevnen. Og derfor er mange skolelærer faktisk meget begejstret for skydning, når de først finder ud af, hvad det er. Jeg har lidt forskellige brochurer. Blandt andet den her, der handler lidt om pistolskydning og om riffelskydning. Og altid velkommen til at komme ned i forskellige skytteforeninger og prøve skydningen af. Det er en god idé lige at ringe i forvejen og lave en aftale, så der er instruktører på, der kan hjælpe og vise og fortælle, hvad man kan gøre. Vi ved, at der fra OL side sagt, at man i 2012 i London, der skal femkæmperne skyde med elektroniske gevær. Og derfor synes vi, det er interessant at tage det med herind i dag, hvor at vi så lader folk prøve at skyde. Skydningen her, det er en meget, meget spændende sport, fordi den jo går fra, at man kan skyde fra, man begynder at gå i skole, og så faktisk lige så længe, som man kan tykke smør. Og det har vi selvfølgelig i vores forening opdelt i forskellige klassegrupper, hvor at de nu kommer ind og skyder. Skydning er jo en koncentrationssport. Det er meget vigtigt, at man er god til at koncentrere sig i den tid, det tager at få afgivet et skud. Så kan man godt tænke på alt muligt ind imellem igen. Men det har vist sig, at mange af de børn, at vi har, at der i skolen måske har været en lille smule rolig, at de er blevet meget, meget mere rolige og bedre til at koncentrere sig om deres lektier og de opgaver, de bliver sat til. Og det har sådan set været en stor glæde at få at vide fra lærerne, at at børnene de kommer med en tilbagemelding til forældrene om, at de har altid fået bedre karakterer. Og det er helt klart tilskrive skydningen. Man har i øjeblikket mulighed for at deltage i skoleskydning. Det er et tilbud til alle 5. klasses elever, hvor de kan komme ned og deltage gratis i skydning, hvor det munder ud i en skydekonkurrence, der er landsdækkende, hvor der er gode muligheder for at vinde nogle gevinster, som man kan få glæde af i sin klassekasse. Hvis man har lyst til det, så er det med at ringe ned til DDS Østjylland, hvor der kan laves en aftale med de forskellige skydeklubber, hvor man har mulighed for at komme ned og skyde. Hvis du vil i kontakt med os, så ring til DDS Østjylland på telefon 86 48 00 50 og lav en aftale, hvor I kan komme ned og skyde. Det er skudt der ned. Man ser helvede til skolen. Man ser spidsen ned der. Hvad er skudt den fast? Ikke mig i hvert fald. Sådan lidt ned. Nok nogenlunde ned til selv. Ja, den er jo til neutralt, jeg kan tro. Ja. Her vil jeg gå. Ja. Hvor lige er noget vand til, om han er uenig? Det er det, vi skal skyde med i London, det her. Ja. Så fældig. Og tæt på Nej, højt. Tydeligt. Men hvis du skal stå her, skal du have den lidt mere helt ind i skulderen. Hvad? Skal have den ind i skulderen. Og så inden du starter med at sigte, så starter du med at finde den, så du har den, så den står rødt. Mm. Og så ligger du først øjet til sidst, og så kommer du til at sikre det for lang tid. Åh, kæft, den er fin køle, hun. Det her, det er standard luftgevær, hvor vi har en luftcylinder. Det bruger vi ikke i dag, for det skyder vi ikke med hagl. Men i stedet for, så har vi monteret en laser her, som opfanger, at det er den laserstråle, den sender vi ud til skiven derude, hvor at der så rundt omkring, der sidder så nogle sensorer, der fører det hele tilbage igen og over og ind i vores computer, vi har stående her. Fordelen ved den, det er jo mest et træningsredskab, men den passer fint til sådan en dag som i dag. Men det er jo et træningsredskab, vi har, hvor at man så kan følge skytten, hvordan de bevæger geværet, og måske kan give dem lidt hjælp til, prøv lige at undgå det, eller din retning op mod skiven, den passer ikke helt perfekt. Den støtte, du skyder med, er måske lidt for lav eller lidt for høj. Alle de der små ting, der kan gøre, at man ikke får det optimale resultat. Og det er det lige præcis sådan et udstyr, vi har glædet os meget over at have fået til rådighed.